Så de forskellige strabasser, vi løb ind under vores arbejdsproces, var for eksempel, at vi startede med en lidt for bred formulering. Vi havde logik og realisme ind i, som vi så ændrede til noget samfundskritiske skribenter i stedet for. Vi fik lidt hjælp til at få snævret den ind til nogle mere konkrete og relevante spørgsmål, som så endte med at blive vores problemformulering, hvilket er, hvilke litterære tendenser ser vi i 30'erne i relation til samfundskritiske skribenter. Under vores arbejdsproces havde vi i starten lidt svært med vores problemformulering, ved at vi havde lidt for bred en, så vi var nødt til at ændre den hele her til slutagtigt. Så havde vi lidt for lav arbejdsmoral i starten, og så fik vi taget sammen og gav en fuld skrue til sidst. Ja, så hvad lagde de samfundskritiske skribenter vægt på i 30'erne? Og her har vi taget udgangspunkt i Poul Henningsen. Og Poul Henningsen, han var en mand, som gik meget ind for at skrive samfundskritiske revyer, indslag i aviser, og så lagde han rigtig meget vægt på, at han var imod det politiske system, der var i Danmark dengang. Han var en mand, der gik rigtig højt ind for seksuel frihed og retten til at gøre, hvad man har lyst til. Og så var han en person, der var rigtig meget imod det politiske system og styret af os folket. Han ville hellere have, at man havde sin egen vilje og frihed til at gøre, hvad man ville. Poul Henningsen, han skrev blandt andet indslag imod, hvordan det politiske system det snævrede ind efter 1. verdenskrig, fordi man var bange for, at Danmark skulle tabe magten, fordi vi var sådan et lille land. Hvad? Ja. Så vi lavede spørgsmålet, hvordan påvirkede litteraturen folkets mening om politik? Så det første, jeg gik ind og kiggede på, da jeg skulle overveje, hvordan litteraturen havde påvirket folkets mening, var 2 tidsskrifter. Det ene var Den Kritiske Revy, og det andet var Kulturkampen. Så jeg gik ind og kiggede på begge dele, og så jeg, at Den Kritiske Revy var mere venstreorienteret, hvorimod Kulturkampen var mere højreorienteret. En af de store indflydelser på Kulturkampen var Bonholt. Bonholt har selv udgivet en bog, der hedder Arbejdskultur, hvor han citerer, at han er tilhænger af ideologien kultur og vaner. Han mente også, at det var vigtigt at udslette kulturens nationale grænser. Han havde en idé om, at han udgav den her bog i bibliotekerne, var de med til at socialisere hans bog. Og derfra, ved at udgive en bog, der er blevet socialiseret, er der mange borgere, der har læst bogen, og derfra er blevet tilhængere af højre og Kulturkampen. En af de store indflydelser på Kulturkampen var blandt andet Thorvald Stauning, som er en af de længst regerende statsminister i Danmark. Han var statsminister under mellemkrigstiden, og han var socialist. Hvis vi går tilbage igen og kigger på Kritiske Revy, så Kulturkampen var klart større. Så det, Den Kritiske Revy begyndte på, var at vende sig imod Socialdemokratiets småborgerlige kulturpolitik for at skabe en slags modspil. Og det er her, hvor vi ser, hvordan litteraturen har været med til at forme borgernes holdninger til politik. Yes, så jeg vil perspektivere til skribenter, der er nationalistisk anlagte i den måde, de skriver i forhold til de samfundskritiske skribenter. Så vi har samfundskritik mod nationalisme, hvor der kan man ligesom sige, her, jeg har så sagt H.C. Andersen og hans tekst I Danmark er jeg født, hvor han forklarer om, hvorfor han elsker Danmark så meget og hvad der er godt ved Danmark. Det er ligesom hans modersmål og det han har rødder og det han altid kommer tilbage til, når han føler sig forladt eller det ene eller andet. Bomberen, som Karl snakkede om, er ligesom meget anderledes i den her respekt. Han er meget, meget samfundskritisk. Han er så også fra en anden tid. Det her cirka i 1930, hvor H.C. Andersen, altså i Danmark er født, er skrevet i 1850. Så der er selvfølgelig nogle tidsmæssige forskelle. Men man vil meget, altså det er en god ting at perspektivere de her to mod hinanden, da det er en slags nationalromantisme mod samfundskritik. Du kan finde mange forskelle i deres tekster.